Hej og velkommen til Adventure Take It med Busaffe. Ja. Jeg startede, det er en helt ny Let's Play. Ikke Let's Play, bare Adventure Take It, ja. Det er det, jeg kalder det. Ja, jeg vil bare spille noget Take It, single player. Jeg er ikke sammen med nogen eller nogen, bare mig selv. Yes. Men lad os komme i gang. Jeg skal lige have 3 ud, så vi kan sove om natten. Jeg gider ikke have sådan en creeper eller noget i hovedet på mig. Og så er der også en træfarm her. Men det bedste var, at jeg fandt en olie. Prøv at se, hvor meget olie der er. Det så meget olie har jeg aldrig set før. Sindssygt. Men ja, det skal vi bruge til at få en del strøm. Første punkt for dagsordenen. Lav et hus. Ja. Læg. Så. Ja. Så vi bare går herned. Så finder vi lige, så laver vi lige en lille sådan der, så nogle sticks, og så en pickaxe, sådan der, og så graver vi spændet af. Sådan. Gravel, det kunne vi også godt bruge. Bare 3. Eller lidt mere. Sådan der. Det er fint. Cobblestone. Ja, nu skal jeg ikke snakke. Tænk lige på noget. Ja. Okay, jeg tror bare, at det her det er fint nok. Men der vil selvfølgelig også komme mere i drengesang. Der var en del, der så det. Men hvis I subscribe til kanalen, så skriv det ned i chatten på en drengesang video. Altså, så kan jeg se, om I er subscribet til drengesang, og ikke er subscribet til Take It. Og hvis I er subscribet til Take It, så skriv det ned i chatten. For så ved jeg nemlig, hvad der er mest sjovt, hvad der er sjovest at se. Så gør det. Det vil hjælpe mig en del. Og ja, til at, hvis I keder jer, så lige kunne gå ind på min kanal, så lige se nogle videoer. Sådan der. Nej, nu skal jeg bare lade en fødes. Så skal jeg have noget mad. Der var lige nogle tools. Så. Og så en pickaxe. Nej, 2 pickaxes. Kan jeg lige gøre noget mine lidt. Har jeg noget træ? Har jeg nok træ? Så der var din bitte chest. Hvorfor har jeg kun 1 uld? What? Oh god, så jeg har ikke noget uld. Der. Kom, spil. Kom her til mig. Jeg kan ikke det. Jeg dræber jeg kun. Så nu kan jeg sove. Skynd mig tilbage. Men her kommer mit hus til at være. Har jeg tænkt. Det her. Godt sted at have mit hus. Nej, vi skal have noget mere træ.
omvendt. Og jeg har selv lavet min skin. Nice, ikke? Nej, det er ikke specielt nice. Det er lige mig. Nå. Nej. Jeg er ikke nok 3 til at lave det. Jo. Det har jeg faktisk. Sådan. Jeg skal bare ud og finde noget mad. Hvis der var et eller andet dyr, jeg lige kunne dræbe, det var så dejligt. Det er... der. Så går jeg lige tilbage og hugger det der træ lige med. Hvor jeg bare heldig, mand. Det var da helt sindssygt. Ikke der lidt efter. Skal bare jeg overhæve noget... overhæve noget af det der... kaktus der, skal jeg bruge til waterproof, så... waterproof pipes. Ja. Mere mad. Og steg, hvor er du henne? Hvor er du gået hen? Kom så her. Det er du. Yes. Og steg. Dø som med dig. Dø som med dig. Og så også lige noget det her, sådan. Og så også lige noget klæ. Det er nok fint det der. Okay, et mad tilbage, så mister jeg liv. Øj, kom her. Er der seriøst ikke flere dyr? Nå, men. Nå. Der. Hallo. Tak for dine ting. Kom nu tilbage, jeg skal lige hugge det her, og så kan jeg lige bruge det. Kom så. Giv mig det her. Giv mig. Gå tilbage. Det her skal jeg lige have, bare lige for at have lidt mere. Kom så, kom så, kom så. Hold up. Inden jeg dør. Det er ikke pisse smart. Kom nu. Nå. Sådan. Så, det var dejligt. Okay, ja, undskyld, det var lige mig, det var lige, jeg skal bare lige gøre noget. Ja. Jeg skal bare lige have noget af det her med her, så kan vi gå videre, så kan vi gå over mine, den der mine derovre, jeg har set. Forhåbentlig er der noget godt dernede. Måske en diamonds, skulle være dejligt. Så bruger 9 diamonds. 9 diamonds, tror jeg. For at lave en energy condenser. Og den får vi meget brug for. Sådan.
tager jeg også lige noget kobbelstone med. Lidt træ med. Og lige så. Så skynd mig hen, inden det bliver mørkt. Sådan. Forhåbentlig finder vi lidt mad på vejen også. Jeg tror, jeg går. Ja. Den der er min der. Men det går lige ned den her. Den ser god ud. Kul. Giv mig kul. Kom så med en alkohol. Har brug for det. Masser af kul. Det kan... hvis jeg bruger en del kul til at få lavet alle de her ting her. Sådan. Mere kul. Ja, okay, fedt, mand. Yes, iron. Det var da bare dejligt. Kold. Ej. Og iron. Ja, men jeg siger hej, og så have en god dag.